Jeg troede ikke på det, da jeg fik fortalt, at det var. Så jeg tænkte, at det var nok noget snak. Men det var det altså ikke. Det er jo helt vildt. Nu som hallen her, vi står i, der er fyldt, men der er jo haller over bagved, også med donorbiler, og der er reserve. Det er altså, det er noget af et fund. Nu skal I altså se her et kæmpe ladefund af klassiske biler, der skal under hammeren på Campen Auktioner. Det er tre lader med biler fra helt tilbage fra 30'erne. Der er nogle gamle Citroëner. 40'erne, 50'erne, 60'erne. Det er der, de fleste biler er fra. Morgan, Austin Healey, Jaguar, MG, Mercedes. Der er rigtig, rigtig mange fede biler her. Og det er Marna her, der skal af med de mange køretøjer. Det var hendes mand Per, som var notorisk bilsamler. De havde så mange, at de i mange år havde indrettet gården som automobilmuseum. Marielyst Sportscars, som det hed. Var det dig, der gik og holdt den ved lige og pudsede? Om jeg gjorde. 2-3 gange om året, så fik de en tur alle sammen. Det var altså ikke sjovt. Hvornår har du sidst gjort det? Det er 10 år siden. Der er ikke blevet gjort noget ved dem siden. Hvad med den folkevogn, der står bag dig? Den har en sjov historie. Ja, det har den jo. Min mand, han kom... han var i Nykøbing. Og så kørte han lige pludselig bagefter en meget fin, hvid folkevogn. Og så blev han jo nysgerrig. For han tænkte, hvor må den høre til? Og så drejede den her dame, som kørte i bilen, hun drejede sig bare ind i sin indkørsel jo, og skulle hen i garagen. Og så, da hun så kom hen til garagen, så lå hendes mand ind i garagen og faldet ned ad en stige. Og så tænkte Per jo, nå, hvad pokker sker der her? Så han gik jo også hen og hjalp hende med at få manden op og ind i køkkenet og sådan, og har du slået dig og alt det der. Og så siger hun så lige pludselig til ham, til Per, hvor kommer du egentlig fra? Fordi hun har slet ikke lagt mærke til, at han var der nærmest. Vel? Så siger han så, ja, men jeg så den der folkevogn, og så fulgte jeg jo efter dig, for at se, hvor du boede. Og nå, hvorfor dog det? Jo, for jeg vil da gerne købe den, sagde Per så. Ja, men den var ikke til salg, fordi så havde hun jo ikke noget at køre i. Så sagde han så til hende, hvis du en dag er interesseret i at sælge den, så skal du bare ringe til mig. Og så pludselig en dag, så ringede hun og sagde, nu kan du godt købe bilen. Og så står den der. Prøv nu lige at se her. Det her, det er en MG J2 fra 1933. Overliggende knæstaksel. Ja, se nu her. En Morgan plus 4. Ved siden af en Austin Healey Frog Eye, MG Sprite, og til nu her MGA, og det er en Twin Cam. Wow! Den mangler godt nok lige sin fronthjelm, men en MGA Twin Cam, V12 Jaguar med manuel gear, vind i håret, what's not to like, 4 km literen. Ja, det lugter da også af en fin med Harry, det her. Er det ikke sådan en? Citroën i hvert fald. Vi har også været i Skotland med den der. Nå. Min mand, han havde igennem en anden fransk forbindelse fundet ud af, at der stod en meget sjælden Citroën i Frankrig, og det var i Lyon. Indtrækket, det er fuldstændig som da den blev lavet. Det er jo en Citroën 7B, og den er fra 34, og den er aldrig restaureret. En Jaguar. Det har jo været et automobilmuseum, så vi kan bare læse, hvad der står her. Jaguar Mark 1, 1956. Den hele. Altså, de ser jo bare rigtig fine og originale ud. Men at bilerne har stået uberørt længe, fornægter sig ikke.
Austin Healy igen. 3000 Mark 1. Ups. Og der står motorhjelmen til den MG Twin Cam fra før. Og så en gammel Mercedes 170 SV. Men de ser meget nydelige ud. Altså, der er jo tyk lag støv på dem, men generelt så ser de komplette og originale ud. Og så skal vi se, hvad der gemmer sig herinde. Endnu en boble. En mini med fuglelort. En Skoda Felicia Super. En MGB på liften. En Mercedes. Ja, Campen og Auktioner. Det er skrevet personbil Morgan plus 4. Det står jo lige der. MG Midget mere. Jaguar E 4,2. Serie 2. Højre styret. Og en Mercedes mere. Det ligner sådan lidt nogle gamle taxaer. Har den en reparation i tæden? Jeg ved ikke lige, hvordan det var dengang. Ja, der skal rigtig meget kærlighed til, før at det kommer ud og kører igen. Der står en Jaguar, jeg tror det er en XK 150, der står herovre. Lad os lige se. Hvordan er det nu lige, man kender forskel på 40'erne og 50'erne? Jeg tror, det er en 50'er. Det står der også på papirerne der. Den skal nok komme ud og køre. Den er der nogle sportssæder. Det er i 1600 Mark 2. Og prøv at se ind i sådan en lade her. Så er der en stige op. Det der, det stinker simpelthen af bjerge og reservedele. Så det bliver vi nødt til at kravle op, mens vi filmer. Det er sikkert ikke forsvarligt. Men hvad har vi heroppe? Okay, der er bare døre til folkevognsbobler. Og til alt muligt andet. Nu ved jeg ikke, hvad årgang den her er, men fortæren, de blev bygget fra 1908. Til 1927, og der er bygget 16,5 millioner Ford-T'er. Den model her, den blev kaldt Business Coupé. Det var sådan repræsentanter og sådan noget, der kørte rundt. De kørte gerne alene, og så havde de nogle brochurer og hvad de ellers havde med. Salgsmapper og sådan noget med bagi. Man har kørt race i sådan en. Men du kan se, hvis vi tager det her, det er tændingen. Og det her, det er gassen. Okay. Og så den håndbremsen sidder jo så her, som virker som kobling også, og så parkeringsbremsen. Ikke? Og så venstre, den træder man ned, så er den i første gear, og så slipper man den sådan, og så går den i anden gear. Og når man skal bakke, så træder man på den her, og så bakker vi, og så slipper man. Og der er det en fordel, hvis man trækker håndbremsen halvt op, når man skal bakke, for ellers så går det for stærkt. Og der er jo ikke servostyring på sådan en, men der ligger der så udvekslingen, den ligger så heroppe i styret. Så den er ikke tung at dreje. Det er den ikke. Den drejer faktisk meget behageligt med hjulene. Men hvad tænker du? Tror du, motoren ligger over i den anden over i laden derovre? Ja, det er garanteret den, der ligger over i kassen. Skal vi lige prøve at gå over og se den så? Ja. Så går vi lige derover og kigger. Fordi at motoren i sådan en Austin Healy, den har jo den der specielle farve. Ja. Må vi jo lige se, at... Men det her inde i laden, så den er. Ja. Jamen, der ligger godt nok over mange ting her. Ja, ja. Og jeg tror for øvrigt, den der, det er lige ved at tro, enten til en Air eller til en Healy. Ja. Ja, okay. Ja, det skal vi også se på. Hvor sagde du den der motor og eventuelt lå til? Den ligger herovre. Ja. Ja, det kan godt se. Der er motoren. Og så tror jeg, det er den gearkasse her. Ja. Er det... Det minder altså en automatgearkasse. Ja. Og det tror jeg faktisk også, det er.
Men altså, det vil sige, at det her, det skal selvfølgelig følge den bil der. Og, ja, altså, ja, det skal følge med der. Det går jeg jo tro, det der ligger her også. Ja. Det hører også til den. Ja, der er godt nok mange ting. Manifolden. Nå, men I er godt i gang. Så er I ved at fotografere nogle af bilerne til auktionen. Ja, ja, ja. Vi har fået dem registreret alle sammen nu. Det er jo godt. Den der ryger lige på lydløs. Men det er også nogle fine sager, da. Ja, ja. Hvad tænker I om Jaguar'en derovre? Nej, det er det ikke. Nej, det er det. Det er udenlandske. Det er kun et 12 ja. På Alabama'en, der står her, ikke? Og det eneste, de noterer her, issue-datoen på det her dokument. Ja, hvad er det? 8.4.92. Der står ikke, hvornår den er registreret første gang. Nej, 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 men årstallet, det er 52. Årstallet på bilen er 52. Ja. Okay, og så har vi under stillenummer noget at gøre med. Og så er der 12-stempel dansk, ikke, fra 91. Hvordan vurderer I de biler her? Altså, vi som sådan, vi vurderer dem egentlig ikke, som man ligesom siger, at vi vurderer den her bil til 100.000. Sådan gør vi ikke. Vi lader markedet bestemme. Og det vil sige, at alle de her biler, der bliver sat til salg, det starter ved 50 kroner, man byder ind på nettet, og så går det opad. Men man vil også se, hvor hurtigt det går opad. Det går rigtig stærkt. Det er typisk, når auktionen den bliver lagt op, så er der lige lidt forhold, lidt interesse. Først så er der lidt stillstand, og så skal man altså også lige gå ind og se, når auktionen er ved at slutte. For mig er det jo bedre, når at se en gyserfilm.